Ja, du ved det, Kato. James Brown, Spectres, verden er vores. Jeg er det. Ha. Jeg ved godt, det er her du bor, men du hele bare det mit. Matadorer op på scenen, siger de wow, chefen for det hele, CEO. Hun er drengdyb, det er så tung som vi ruller. Han er som nummer 1 efter fuld af 6 måneder. Vi er halvt berømte, men fuld attitude. Det er Spec James og din yndlingslyd. Op og smide som en ægte mexikaner. Vi har lyd, chili til at rive rundt i jeres organer. Sving på mig nu, jeg er klar på din bum-bum. Sving på mig nu, jeg er far til din bum-bum. Sving på mig nu, jeg er så rar ved din bum-bum. Så lad os få det rum-rum. Det er kun weekend en gang om ugen. Lad os fejre det. Vælter ind på klubben. Jeg har selv taget min bajer med. Som om jeg ejer det. Som om jeg ejer det. Er nogen der leger det. Du ved jeg ejer det. Du ved jeg ejer det. Jeg er ikke højt på stråling, for jeg forstår. De ser mig ikke stå i kø, som om der er kommet budet nok. Dørene de åbner selv, hænder i lam. Og det der kommer til dig, ved du også kommer til mig. Men det kommer nemmere til mig, end det kommer til dig. Det kommer bare lettere, det er derfor jeg ejer. Jeg ved det, du gætter, det er derfor du fejrer. Se mig kom flyvende i en glidende tackling. I kender jo min stil, jeg er sans for timing. Bestiller 2 dyr, det er på husets regning. Og hopper på et fly med Paul Dice. Jeg går Kasper og